jeg forestiller mig, at jeg arbejder for mig selv som barn. Altså, at jeg skaber noget, som jeg rigtig gerne selv ville have set. Jeg fik min første eventyrbog, da jeg var en 4-5 år gammel af min mormor. Og jeg sad der på skødet af hende og fik gåsehud, og mit hjerte bankede, og jeg synes, det var fuldstændig magisk. Altså, jeg er sikker på, at kimen til, at jeg skulle lave scenekunst, den ligger selvfølgelig helt tilbage fra, jeg åbnede min første eventyrbog. Museet for eventyrrester er en installationsforestilling. Det vil sige, der er både fortællinger, og der er også mulighed for at gå rundt og se på museet, hvor der er ting fra forskellige eventyr. For eksempel kan man se en troldekam og en kunstig nattergal.